Hvem er jeg? Hvem er du? Jeg ved mit navn og alder. Men ved jeg virkelig, hvem jeg er? Kender jeg min identitet? Kender jeg mig selv? Men siger, at du ved det, når du er voksen. Men jeg er stadig usikker nogle gange. Jeg ved det valg, der er grundlæggende for min identitetsdannelse. Men hvad er mit valg? Jeg ved det ikke. Ingen ved det. Kommer vi nogensinde til det? Hvad tror jeg på? Og hvad er mine værdier? Spørgsmål, jeg ikke har svar på. Jeg ved ikke, hvem jeg skal være. Men jeg skal vel være nogen. Nej, jeg bestemmer selv.